Har I også fået aflyst jeres julefrokost i år? Det er smadderærgerligt af mange årsager. Også fordi lige nu er det jo der, at vi skal have fokus på livsglæden. Det er lige nu, vi skal være der for hinanden og støtte op omkring hinanden. Derfor foreslår jeg, at I bruger de penge til at hyre mig ind til motiverende foredrag i stedet for. De redskaber, jeg har arbejdet på til dig i 17 år, de hjælper faktisk også dig og dine, når jeg er gået igen. Jeg synes, du skal klikke ind på campbell.dk og se, hvad alle andre har fået af mine foredrag.